Hvis København skal blive verdens bedste by, så skal vi først og fremmest gøre noget ved mobiliteten, som vi jo også er i færd med hensyn til metroudbygningen. Jeg synes personligt i hvert fald, at London er en super fed storby, og det er blandt andet på grund af mobiliteten. Du kommer lynhurtigt rundt i deres tube med alle dens linjer, og hvis vi kunne gøre det på samme måde i København med udvidelsen af metroen, så vil det være et stort plus. Dog så skal vi også huske så, at vi skal sætte vores priser ned i de offentlige transportmidler, fordi lige nu så koster det 23 kroner for 2 zoner, hvilket er 10-12 kroner mere, end hvad det er i de fleste andre EU-lande. Så det er jo et klart minus for os. En anden ting, vi skal gøre, er, at vi skal støtte mere op omkring de mange kulturelle aktiviteter, der er i København. Og kommunen skal ikke stå i vejen for de mange flotte, smukke alternativer, der er. For eksempel Kødbyen, som man ikke rigtig ved, hvad man skal gøre med, og kødboderne 18 bliver lukket ned, og Jolene er i farezone og sådan. Der skal være plads til alle typer kulturer og aktiviteter inden for kulturelle indslag. Er der mere? Jo, så selvfølgelig synes jeg, at København er meget med på med grønne områder, og hvordan man færdes rundt på cykler, men selvfølgelig kan vi også gøre mere ud af det, og gøre det endnu grønnere og endnu bedre, og sådan så folk ikke vil køre i deres osende biler i løbet af den travle, hektiske tid, når man skal på arbejde. Det vil gøre byen sikrere og renere og flottere. Det sidste punkt er på uddannelsesplanet, at vi vil så gerne være fremme i skoene omkring uddannelse, men på det punkt skal vi så også være meget bedre til at modificere priserne på kollegier. Det er simpelthen alt for dyrt for udvekslingsstudenter at komme til Danmark og bo. Det koster cirka rundt regnet 3500 for et lille skodværelse på 12 kvadratmeter. Og det kan man ikke byde hverken os studerende, som bor her, eller folk, som kommer hertil. Det er hvad jeg har at tænke over lige nu. Det kan være, at jeg ved mere næste gang, hvor jeg har fået mere betænkningstid.